Du ved, der er Laura. På banen har vi nu start nummer 40, Lykke Indstred og Candy K i gang. Vi har Frederik B. Seim med på banen, og vi har Eva Kapel holdt klar. Det så i hvert fald ikke ud, du synes, det var sjovt, at der er nævnt træerne. Jeg tror faktisk mere, det var god til nede i bunden af græsset. Det nåede sgu da ikke helt derhen, jo. Jo, først, altså den blev der ned, den sidste gøjpe, der så løb lige rundt i baglæns. Jo, første gang havde det været, at det var det. Er Karla med her? Er de været over med? Tak. Jeg har ikke hørt noget fra hende færden. Jeg er over med dig nu. Det var ikke efter. Ja, efter. Jeg er lige stoppet til at gøre. Han var på halvår. Hvad så? Ja, hvad? Ja, det sagde jeg til. Det er ikke så rigtigt. Nej. Nej, lige så rigtigt.